Okay, man starter med, at man har formlen for y1 og formlen for y2. Og så dividerer man formlen for y1 med formlen for y2 for at fjerne b'et. Og det er det, der sker her. Og så er b'et så fjernet, og a i x2 divideret med a i x1, det er så det samme som a i x2 minus x1, som står her. Ja, og så i den næste boks vil vi gerne have, at potenserne, der står over for A, skal blive fjernet, så at A står alene. Og det kan man gøre ved at bruge formlen for den enderod, som der står hernede. Så kan man se, at i den her boks, der står her, så har de brugt formlen og lagt den ind i den ligning, der allerede er. Og man ved, at i enhver ligning skal der jo være balance, så de har ikke kun lavet formlen over på den ene side af lighedstegnet, men også over på den anden side. Så det ender med, at A står alene, og så har man formlen hernede. Herover ser vi så formlen for B, hvor man regner y1 og y2. For at finde ud af B, så skal du have den isoleret med formlen, som ses her. Så for at få B over på venstre side, skal du dividere y1 med ax i første, som ses her. Og det samme skal du gøre herover, som er vist hernede.